Lisen. Hej mor. Jeg havde et syn i nat. Gud har store planer for dig. Ja, hvad skal sådan en skole være godt for? Nogen er lavet til det, vi laver, og andre er lavet til noget andet. Ske hans vilje. Kom nu. Er du lidt lunere? Nej, jeg er der. Kan du godt lidt lide mig? Nej, nej, nej. Jeg er det. Du skal tage dine søskende og gå ned i farmors hus. Din mor er blevet dårlig. Godt, du kunne komme så hurtigt. Ja. Fødslen er i fuld gang. Så sødt barn lille. Så skal du vide, at det ikke er min gode vinje, at du skal på skole. Det er spild, hvis du spørger mig. Nej, far. Jeg har aldrig set noget lignende. Stol på, at vor herre har en plan. Ske hans vilje. Der er intet, vi kan stille op. Jeg bliver sindssyg, den her venten. Tag ikke min mor fra mig. Det skal nok gå.